Hej Whatthefuckere, her er et shoutout til jer, der fandt videnskabsmaria i sidste video. Hun var gemt rigtig godt, så det er virkelig flot, I kunne spotte hende. Jeg må gemme hende endnu bedre den her gang. Hvis du kan lide min kanal og gerne vil hjælpe mig, så husk at like og subscribe, det er virkelig vigtigt. Og hvis du klikker på den lille alarmklokke, så får du en lille notifikation, hver gang der er en video. Jeg har også en Instagram, hvor jeg deler vigtige nyheder, og så laver jeg også nogle gange giveaways. Så jeg håber også, I vil følge den. Har du nogensinde hørt om Bohemian Grove? Det siges at være en meget hemmelig klub, hvor de mest magtfulde mænd i USA samles for at holde mærkelige ceremonier. Kan det mon passe? Eller er det bare endnu en konspirationsteori? Lad os undersøge det sammen. Bohemian Grove findes faktisk og styres af medlemmer af Bohemian Club. Det er en privat amerikansk mandeklub, der har meget magtfulde medlemmer. Som for eksempel amerikanske præsidenter, kendte artister, erhvervsledere og militærmænd. Hvert år i juni og juli måned strømmer nogle af de mest magtfulde mænd til Redwood-skoven i Sonoma County i Californien. The Bohemian Club ejer faktisk en stor del af Redwood-skoven, hvor de blandt andet også har et hospital, parkeringsområder, spisesteder og et hotel. Det er en ren mandeklub. Koner og børn må gerne besøge stedet, men de skal forlade området om natten. Det er fordi om natten så samles mændene og laver mærkelige ceremonier iført røde kutter, hvor de blandt andet står foran en kæmpe ule lavet af beton, og de laver også teater, hvor de selv spiller med. Traditionen stammer helt tilbage fra en gentleman's club, som opstod i San Francisco i 1872. Kvinder har aldrig måttet være med, men en retssag fra 1978 resulterede i, at The Bohemian Club var forpligtet til at få kvinder ind. Derfor får de lov til at være der som gæst og i mindre betydningsfulde jobs, men de skal forlade området om natten. Hvis man er ekstremt heldig, kan man blive inviteret af nogle af de medlemmer, der er i Bohemian Club, men traditionelt skal man vente i rigtig mange år, før man kan komme ind. Og det er heller ikke billigt, fordi man skal betale 160.000 kroner bare for at være medlem. På grund af hemmeligheder og mærkelige ceremonier og elitemedlemmer har The Bohemian Club fået et skummelt ry. En række journalister har formået at spionere og infiltrere stedet med blandet succes. For eksempel er der Philip Weiss, der sneg sig ind i The Bohemian Grove i 1987. Og han brugte et par dage med at mingle med de rige og magtfulde, mens de deltog i taler. Han skrev om sin mærkelige oplevelse, hvor han nævnte, at fra morgen til aften brugte de træer til tis på i stedet for normale toiletfaciliteter. Den højreorienterede konspirationsteoretiker Alex Jones forsøgte endda at filme deres ligbrændingsceremoni, The Cremation of Care, i år 2000. Sophie Weiner beskrev også sin mærkelige oplevelse, da hun arbejdede som tjener i Bohemian Grove i 2016. Hun beskrev det som et sted, hvor de mest magtfulde mænd kunne bonde med hinanden og deltage i mærkelige ceremonier. The Bohemian Grove har også tiltrukket en række demonstranter, som demonstrerer mod klubben. Især fordi skeptikere mener, at The Bohemian Grove er kendt for politiske samtaler, hvor de her magtfulde mænd diskuterer politik. Hvordan de alle sammen kan have en indflydelse på vores samfund i al hemmelighed, uden mediedækning og medieomtale. Er Bohemian Grove så en begivenhed, hvor magtfulde mænd kan beslutte verdens fremtid? Bohemian Grove er faktisk et arrangement, hvor de mest magtfulde mænd kan slappe af, nyde hinandens selskab og lære hinanden at kende. Og så har de også et motto, som hedder, levende edderkopper kommer ikke her. Det er en linje fra William Shakespeare, A Midsummer Night's Dream. Mottoet afspejler, at medlemmerne ikke behøver at bekymre sig om forretning og arbejde, mens de er i klubben. Deres ligbrændingsceremoni, The Cremation of Care, hvor de brænder et falsk skelet i en trækiste, er bare et symbol på at lægge sine materielle værdier fra sig. Mange magtfulde politikere, der har deltaget i The Bohemian Grove Fester, afslører, at de er medlem af en social klike i USA, men at Bohemian Grove-aktiviteterne er harmløse. Det er en flok mænd, som prøver at have det sjovt og drikker med deres venner, og så prøver de også at genopleve deres ungdom. De opfører sig fjollet, så ja, altså en mandeklub. Men alligevel siges det, at den første atombombe blev udviklet under et undercover-navn, The Manhattan Project, som blev besluttet i Bohemian Grove. Ronald Reagan blev officielt medlem af klubben i 1975.
året før han kastede sig selv ud i præsidentvalgkamp. Han tilhørte Al's Nest Camp, som han delte med andre ledere fra USA, og en række magtfulde selskaber i 1970'erne. George Bush sluttede sig også til klubben i 1973, mens han var formand for den republikanske nationale komité under Watergate-skandalen. George Bush tilhørte en lejr kaldt Hillbillies, sammen med topledere fra Bank of America, General Motors og Procter & Gamble. Det er vildt at tænke på, så måske bliver der alligevel snakket forretning. Hvad synes du om Bohemian Grove? Skriv det i kommentarfeltet. Jeg vil også rigtig gerne høre, hvad du synes, den næste video skal handle om. Jeg glæder mig til at læse jeres kommentar, og vi ses igen næste gang.